Mads, vi blev sat til opgave af at skrive og fortælle lidt om udvidet nutid på spansk. Til at starte med, og så bagefter skal Mads også lige komme ind på, hvordan man bruger mude og mucho. Der er mange mennesker, der laver fejl af det. Jeg vælger lige at snakke lidt højere, så vi er sikre på, at du kan høre, hvad jeg siger. Udvidet nutid på spansk, det handler om, at man tager de forskellige verber, for eksempel verber med en, der hedder AR, ER og IR, og så tager man grundformen af verbet og bøjer det med de nye endelser, som i AR-tilfældet er ando, og i de to andre tilfælde ER og IR er endo. Når det er, at vi skal skrive i udvidet nutid, så tager vi for eksempel verbet estar og bøjer i jeg skriver et kort til Mads. Hvis jeg skal skrive et kort til Mads, så vil jeg skrive, i stedet for estar, vil jeg bøje til estoy. Estoy, da det er mig, der skriver. Og så vil jeg så sige escribir, som er et IR-verb, som får endelsen i endo. Og så vil jeg så skrive så bøje til escribiendo, og så una carta. Jeg skriver et kort. Estoy escribiendo una carta. Som sagt, så er det verbet, vi bliver bøjer efter, hvem der gør det. Udsagnsord, der bliver bøjet efter udvidet nutid, så den får en ny endelse. Og så resten af sætningen, som man har lyst til at hygge sig lidt med. Det var vores udvidet nutid del. Nu vil Mads gerne lige vise lidt om, hvordan man bruger muy og mucho. Og jeg siger lige igen, muy og mucho. Muy og mucho er noget, der bruges til at beskrive, hvor meget eller hvor mange der er noget, eller om man er meget eller lidt grim. Muy bruges til at beskrive tit til tillægsord, som Victor er meget smuk, og Elena er meget sød. Mucho bruges til at beskrive, at der er mange af antallet. For eksempel, der er mange penge. Vi har for eksempel brugt eksemplet. Tengo muchos dinero. Jeg har mange penge. Muchos kan bøjes i både mucho, mucha, muchos og muchas. Det kommer an på, hvad det refererer til, om det er han eller hunkøn. Hvis det hedder dinera, så vil det hedde muchas dineras. Et eksempel på muy kunne være Victor es muy bonito. Victor er meget smuk. Man kan altid sige, hvis man er i tvivl, skal det hedde mucho eller muy, kan man altid sige, hedder det meget smuk eller mange smuk. Sådan. Og i det her tilfælde hedder det mange smuk. Ja.